der sutter, der. Ja. Stop med at zoome ind. Eller gå tættere på, så Vi har også den alle kan sammen zoome ind. hestecola. Fuldstændig. Det glemte jeg i går. Glemte jeg alle sammen hestecola i går. Og nu gør Lotte det også. Jeg gør det hele tiden. Hvordan er du laver, eller? Det kan også se sådan. Vi filmer Oliver. Fuck, det ser pænt ud, Oliver. Det er rigtig normalt. Jo, men du er pisse lækker. I det der tøj, specielt. Specielt i det der tøj. Du ligner Peter Pan. Nej, det er jo min storebror, der gør det. Sådan som Amalie. Det er lige der han store lepan. De der krøller der. Har du ikke set Peter Pan med rigtige mennesker? Ja. Og han er lækker. Han er mega pæn. Og jeg elsker. Ja, så er det ikke min storebror. Der har man fri, når man er mennesker. Lad være, Amalie. Jeg skulle have filmet, mens han lagde mascara på mega. Jeg skulle lige gøre sådan her. Det er græn. Det var bare sådan en klovn.